Hvad har I forberedt op til kampen i dag? For I så meget mere velspillet ud, end I plejer at være. Ja, vi har haft det lidt svært på det sidste. Vi har haft mange ting, der ikke er lykkedes for os. Men i dag, der er det som om, vi får flere ting til at gå op i en højere enhed, og vi får scoret på nogle chancer og i nogle vigtige situationer. Og frem for alt så får vi lukket lidt af bagud, så de ikke får så mange mål. Har I haft noget anden træning eller noget? Eller er det bare, at holdet det er, at der er kommet nogen tilbage fra deres skader, som er ved at være parat igen? Eller har I trænet noget helt nyt? Eller? Jamen, det er jo, vi har jo haft en del spillere ude, og det har selvfølgelig påvirket vores træninger, i og med, at der ikke er så mange med på træningerne. Så intensiteten den er måske faldet lidt, men i og med, at der kommer lidt flere tilbage, så får vi selvfølgelig også højnet niveauet på træningerne. Og ellers så har vi jo fået nogle nye kædekombinationer, og det tager også bare lidt tid, før de bliver spillet ind. Og vi har ikke prøvet så meget andet end bare at blive ved med at træne hårdt, og det er også bare det, der er opskriften fremover. Mener du efter i aften, at stimen den kan være vendt? Jeg ved godt, det er én sejr, det er én kamp efter så mange nederlag, men tror du på, at stimen den er ved at vende nu? Jamen det tror jeg 100% på. Nu har vi Odense på søndag i en pokal-semifinal, og den skal vi have vundet. Og så har vi 5 dage indtil vi har den næste kamp, og vi har god tid til at træne ordentligt. Vi får forhåbentlig en god oplevelse på søndag. Så jeg tror helt sikkert på, at det kan være vendt nu. Men vi tager én kamp ad gangen, når vi fokuserer ikke på stimer. Det er altid bare den næste kamp, vi fokuserer på. Så I regner med at vinde på søndag over Odense, og så ryge videre til Vojens med en pokalfinale? Det er helt sikkert planen, og så med forhåbentlig mange tilskuere på lægterne. Nu du som kaptajn første sæson her, er det en svær opgave at løfte efter Bo? Det er selvfølgelig en anderledes rolle for mig. Bo, han har været en, vi har kunnet læne os op af i mange år. Så det har været en ny situation for mig og for mine holdkammerater, og det er en fed oplevelse for mig. Nu har det selvfølgelig været lidt svært for os i store perioder i år, men vi har også et ungt hold, der skal udvikle sig og have tid, og vi har i momenter spillet rigtig godt og vundet, og momenter spillet rigtig godt og tabt. Og så har vi også her på det sidste spillet knap så godt og så tabt. Men nu tror vi på, at det vil være vendt, og vi har meget talent i truppen at gå på mod, og det handler bare om, at vi skal få det til at fungere. Så og man kan sige, at efter i aften, så er det begyndt at fungere. Det så meget mere velspillet ud, end det har gjort de sidste par kampe. Så held og lykke fremover, og held og lykke på søndag til pokalsemifinalen, og så vil vi ses i en finale. Ja, præcis. Tak skal du have. Og glæder jeg, det skal jeg lige spørge om til sidst, glæder du dig til at komme til Vojens og spille i deres nye arena? Tror du, der bliver lige så meget stemning, som der har været i deres skur? Jamen, jeg har svært ved at forestille mig, at de kan holde det samme tryk i den nye hal. De har en utrolig kompakt hal tilskuermæssigt, og det er svært at overføre dem stemning. Men nu må vi se. De har nogle helt exceptionelle tilskuere, der kan larme en hel masse dernede, og så må vi se, om de kan få 5.000 af dem. De har i hvert fald 2.000, har vi prøvet dernede. Vi vil i hvert fald opfordre så mange fans til at komme på søndag til pokalsemifinalen, til at få jer videre til en finale. Og hvem ved, I har jo banket Sønderjyske før tidligere i den her sæson her. Bjarke, det er midt i sæsonen, og der er allerede begyndt at køre rygter nu om, at du får et tilbud fra andre steder. Er du jo ved næste sæson? Det har jeg lidt svært ved at svare på. Jeg har det rigtig godt i Aalborg, og det har min karriere også båret præg af, i og med at jeg er blevet her altid. Og jeg er glad for at være her, og jeg tror på det projekt, at vi skal til at bygge et nyt hold op og en ny generation. Der ikke er så mange udlændinge, der er nogle folk, der stopper. Men altså, jeg er færdig med min uddannelse til sommer, men altså, der er mange muligheder, der står åbent for mig, men altså, jeg har helt sikkert lyst til at være i Aalborg. Det er ingen tvivl om. Vi håber i hvert fald, at du bliver fortsat som kaptajn. Held og lykke på søndag. Tak skal du have.